Analyse af novellen Willy, skrevet af Charlotte Weitze i 1999. Vores fortolkning af novellen er, at hovedpersonen går fra at være et lille uskyldigt barn til at få indsigt i de voksnes verden. I historien hører vi om en mor, en far og en datter, der ser ud til deres onkel og tante. Tanten har været uden for en ulykke, så hun fungerer ikke helt optimalt. Onklen har en hund, som pigen leger med ude i haven. Pigen falder i søvn, og da hun vågner op om aftenen, er hun alene. Da hun så går ud i skoven for at lede efter familien, bliver hun overfaldet af hunden. Minna er en pige, der er lige under de 10 år. Hun er enebarn og den person, overgangen sker for. Minnas forældre er omkring de 30-40 år. Tante Inge er omkring de 40-50 år, og hun har været ude for en trafikulykke, og derfor så sidder hun i kørestol. Op til ulykken har hun været utro med hr. Madsen. Hans Kurt er gift med Inge og er omkring de 45-55 år. Han ryger pibe, har et stort skæg og kan godt lide havearbejde. Willy er Hans Kurts hund, den er børnevenlig, men så snart Minna bliver bevidst om, hvad det er at være voksen, angriber den hende. Historien er ikke kronologisk, da vi får en masse flashbacks, som Minna fortæller om noget, hun har oplevet. For eksempel side 151, linje 20-29, hvor vi hører om den gang Minna og Inge var ude og gå en tur i skoven. Det er en implicit fortæller, da fortælleren er skjult, og vi hører historien fra en ydre synsvinkel uden tanker. Det ser vi et eksempel på side 150, linje 9-12. Minna leger gemmeleg med Willy. Hun siger, at han skal blive siddende. Novellen er fortalt fra en ydre synsvinkel, men vi følger personerne og begivenhederne i historien udefra. Historiens fortalte tid forløber over en dag, og fortællertiden er noget kortere end den fortalte tid. Fremstillingsformer. Historien er både en beretning og en beskrivelse, da der er en masse handling, men også en del beskrivelse af historiens personer og handling. Dialog ser vi flere steder, når karaktererne i historien taler sammen. For eksempel på side 150, linje 35. Nå, hvordan kan det må være, siger far. Tja, vejret måske. Ja, sikkert et lille paradis, I har her. Vores fortolkningshypotese passer meget godt til det, vi fandt ud af ved at analysere novellen.